Jeg hedder Peter Nøjes Dalsgaard, og jeg stiller op for det konservative Folkeparti her i Halsnæs Kommune. Vi går til valg på et bredt valgprogram, og du kan se det fulde program på vores hjemmeside se.halsnes.dk. Jeg har valgt at fokusere lidt på opsætning af hjertestartere på de offentlige bygninger. Her midt i Frederiksværk by, der står jeg ved en, som er opsat og betalt af private virksomheder. Hjertestartere redder liv og kan øge ens chancer for at overleve med op til 70%. Det kræver bare, at hjertestarteren er tæt på borgeren. For hvert minut, der går uden genoplivning, falder chancen for at overleve med 10%. I Halsnæs er der 40% færre døgnåbne hjertestartere sammenlignet med de omkringliggende kommuner. Det giver en forhøjet risiko for at dø af hjertestop i Halsnæs Kommune. Og når responstiden for ambulancekørsel samtidig ikke er top, så giver det dårligere odds for dig og din kære, hvis du rammes af hjertestop. Hjertestarter kan være en billig forebyggelse af et langvarigt sygehusforløb. Så lad os komme i gang i Halsnæs, så vi kan gøre en forskel og hjælpe med at redde liv. Vi ønsker, at administrationen belyser problemet og kortlægger, hvor behovet er størst på de offentlige bygninger her i Halsnæs. Og så skal der tages action på det og opsættes mindst 10 hjertestarter i 2022 og flere i de kommende år. Stem også konservativt ind i byrådet og få borgerlige stemmer, der arbejder for dig og din sikkerhed. Stem personligt på Peter Nøjes Dalsgaard, liste C.